Hej så sammen! I dag sidder vi inde på Hypixel, og vi skal simpelthen spille noget Skyrim Wars. Men jeg tænkte, at jeg ville gøre lidt specielt, så jeg tog lige last pack på. Så det er mega nice, og jeg skulle ikke prøve at spille sådan rigtig med shaders før. Jeg kører ikke med så mange FPS heller. Jeg fandt vist en rimelig heftig shader. Jeg ved det ikke helt. Jeg tog medium, for der stod den var bedste recordings og sådan noget. Så jeg tror det er okay, men må vi se, det kan være, at hvis vi gør det en anden gang, så at vi så skal gøre det med den helt lille pack, fordi at men det ser sgu fint ud. Men jeg tænker bare lige, at vi hopper ind i et game. Sådan der, så kommer vi sgu ind i et game. Og glasset her, det er slime blocks. Lol, nice. Okay, det er sådan helt lidt anderledes, når det er med shaders. Jeg tager ikke lige nogen pack på, fordi det skal jo helst se flot ud, når det er med shaders og sådan noget. Og jeg tog vist et lidt dårligt kit. Men det er vel okay. Så tager vi lige der, og der har vi ikke nogen rot. Sådan der, og så sådan der. Ja, sådan der. Så er vi ready. Vi skal lige sådan speed der. Vi skal lige holde øje med ham derovre. Ej, det er helt underligt at spille med shaders. Ej, nej. Ja. Det gik ikke godt, dårligt, men det gik ikke godt. Men det jeg vil sige, det var, at det er sgu helt underligt at spille med shaders. Jeg prøvede faktisk en gang at få det. Men jeg tror sgu, jeg gjorde det lidt forkert, for jeg ville mere gerne have det på det tidspunkt. Der er sådan en pil, der følger med mig, fordi han... Løg. Men hvis min computer larmer lidt, det gør den højst sandsynligt. I kan nok sikkert høre den sygt meget. Så er det fordi, at den plejer til at larme, hvis der er et eller andet, den skal træk på. Altså hvis der er noget, der trækker eller sådan noget. Selvom jeg lagger mindre, end jeg gjorde før. Så... Ja. Okay, så jeg kan se mig. Ja, det er faktisk okay nok. Jeg klager det ikke, men altså... Nå, lad os hoppe ind i næste game. Sådan der, så kommer vi ind i game til, og nu må vi skal prøve at se, om vi kan lade være med at dø så hurtigt. Vi skal lige... Oj. Vi skal lige have dem der, og så gider vi ikke den der poison der. Oj, Hvor er den sidste kist? Ej, jeg kommer hele tiden åbne den der. Og den er hernede, selvfølgelig. Oj, okay, faklerne de, altså, de er bare gud, altså. Så nej, vi skal ikke bruge den pickaxe der. Ja, okay, vi havde det allerede sådan i forvejen. Vi fik ikke noget diasvær. Det var ikke så heldigt, kan man sige. Det kunne vi godt have brugt, men tæt is a hacker. Okay, så skal vi da passe på tæt. Okay. Nu skal vi altså lige nå ind her. Ej, jeg er dårlig. Jeg er seriøst dårlig. Ham vil ikke... Åh, det er ham der tæt der. Ham gider vi ikke lege med. Er han efter os? Oj, armoret det er pænt. What, armoret er pænt. Ej, okay, det skal vi lige se. Ej, what, det er pænt. Det er jo sygt pænt, det her. Ej, okay, shaders, det er faktisk ret fedt at spille med. Bare sådan generelt. Selvfølgelig, det er ikke så meget Minecraft. Kan vi lige... Så, okay, vi skal lige have ham der. Kan vi lige ramme? Buk. Oj, jeg fik sat i lige ham. GG. Og jeg ned? Ej, jeg troede lige, han er død. Nej, hvorfor brugte jeg ikke de der snowballs? Ej, nej. Ej, det er ham der tæt der. Han hacker så meget. 100%. Ej, jeg vil ikke det. Oj. Vi står her. Det er ligesom den der I'm Wood Challenge og sådan noget. Ej, vi står her. Oj. De troede jeg døde. De troede sgu jeg døde, tror jeg. Jeg ved ikke. Skal jeg have noget med her? Og jeg har heller ikke nogen sounds på, så det er heller ikke så skidesmart egentlig. Ej, okay. Men her, det er egentlig ikke rigtig for at vinde. Det er egentlig bare mest for sådan, bare at spille for sjov. Jeg har heller ikke rigtig noget at snakke om. Det er bare helt chill. Høj, okay, den der. Okay, ham der, han kommer der. Ej, what team de lige der? Nej, okay. Okay, skal vi lige, hvor ham der er tæt hen? Vi skal altså lige se, om han hacker. På løn, lad os lige se. Hacker han? Nej. Jeg ved sgu ikke, om han hacker. Han er bare god. Han hacker sgu ikke, synes jeg. Eller hvad? Det må jeg skrive ned i kommentaren, hvis I synes, at han hacker. Det må jeg sgu skrive ned i kommentaren. Jeg ved, jeg kan sgu ikke lige bedømme det. Men vi hopper lige ind i et andet game. Sådan der. Så kom ind til. Øj, der er lidt nat her. Nå. No. Åh, det ser bare sådan ud. Eller hvad? Lol. Jeg havde faktisk også downloadet den anden shaders. Nu bliver sådan lidt shaders video, fordi vi snakker bare lidt meget om shaders og sådan noget. Men
3 der, sådan der. Og så, men den var mega mærkelig. Jeg kan være lige, hvis I vil se den, jeg tror jeg kan lige prøve at vise den her til slut, hvor mærkelig den var, fordi den er så sådan mega mærkelig. Til det i stedet for sådan der. Jeg fik lige nogle speedpot, det kunne faktisk have brugt. Det kan være, at jeg lige skal tage et andet kit næste gang, bare den her bue her, det er sådan, det er ikke så godt. Og ham der, ja, det hjælper også at skyde æg på mig, det må jeg sige. Det hjælper også det der, at bare stå og blive skudt på, ikke? Gør det også. Sådan der, så, du skal sgu ikke have mig nu. Nej, det skal du sgu ikke. Og jeg er der en pæm. Nej. Hvis han kommer over. Okay, han skal bare skades ned, han skal. Hvad, du skal jo skyde på mig, han kommer også over til dig bagefter, ikke? Ej, okay, vi fik ham i lava. Det er en god ting. Hvor han er allerede, wow. Fuck it. Altså, det er derfor ikke, at Skype var som helst. Ej, okay, vi har lige et nyt game. Så nu skal vi med et nyt game, og jeg har startet den her irriterende slime ting, den er faktisk god. Nej, nu glemmer jeg at tage nyt kit. No, okay, det må jeg gøre næste gang, for hvis jeg kan huske den her. Det gør det selvfølgelig også lidt svært, at vi ikke har sådan en pvp... Oj, nu fik jeg nogle pots, nogle pvp pack på, hvis jeg lige kunne sige det ordentligt. Vil jeg i hvert fald sige, at det gør det nemmere, hvis man har... hvis lige den der ned, og så sådan der, og så vil... Ja, jeg kan lige så godt se, hvor mange pil vi har. Sådan der. Og så skal vi lige... oh my god. Fatter mig bare lige ned der. Vi skal ind til midt for ham der. Eller vi skal ind til den her ring for ham. For så har vi fordelen. Smider vi sgu sådan ind her. Wow, det kunne ikke dø. Lol. Fuck, han var dårlig til at ramme jo. What? Lol. Ja, ellers så var bare mig, der var fucking... bare... Er jeg slet bare en bande? Det må man vist ikke på YouTube. Mere. Eller, jeg ved ikke, om man har mod engang. Men altså. Okay. Ej, what? Okay. Shit. Det var sgu ikke så godt. Nå, vi hopper ind i et nyt game. Sådan der, så kommer vi i et nyt game. Og jeg har sådan den her irritant. Nå, men det er bare slimes, der gør det sådan, at det kommer til at... Så som det er nat. Og vand. Og ja, I skal lige se vand. Vand, altså. Det er også bare pænt. Jeg vil... what? Vil lige duplikere noget vand. Eller hvad? Var det der her i forvejen? Det ved jeg sgu ikke. Nå, men jeg vil, tror jeg vil lægge link. Eller jeg vil lægge link til Shaders packen. Hvis I også gerne vil have den her. For jeg vil i hvert fald sige, at den er faktisk sygt pæn den her. Ellers kunne jeg lave mit eget link. For jeg havde virkelig bare brugt det der Mediafire der. Det, jeg kan sgu ikke lide det. Ikke fordi der er en, sådan. Det virker bare sådan lidt sketchy. Jeg ved ikke om I kan følge mig i det. Det gør det sgu lidt. Ja, det kan være, jeg kan lægge det op på sådan en Google Drive. Jeg elsker at bruge Google Drive til det, fordi det... Så sker der ikke rigtig noget ved det, så er der ikke rigtig nogen reklamer eller sådan noget. Også den der ad... Eller hvad er det? Adf.fly.ly. Men adfly kalder man det jo. Wait, what? Fik vi ham ikke? Okay, fint nok. Men jeg havde også brugt det der Adfly der, det er også bare træls fordi det. Men jeg ved bare faktisk ikke hvorfor folk bruger det, jeg tror, kan de tjene penge på det, når de bruger det? Det ved jeg faktisk ikke helt. Det må jeg skrive ned i kommentarerne, hvis I ved det. Nå, vi hopper lidt nyt game. Sådan der. Jeg har lige taget et nyt kit, det er sådan et frog kit hedder det. Så får du vist også lederarm og alt muligt. Ja, det gør du. Og sådan en hjelm, så må jeg meget gerne have en hjelm herinde. Sådan der. Ej, vi har en rod, det skal ikke bruge. Hvad skal vi skal have med den? Sådan der. Nej, jeg kommer ikke lige til at... Nej, jeg kommer til at poppe den. Nej, det er træls. Nej, det er 19. Nej, hvor er det nederen? Nej, så røg det af. Okay. Ja. Okay, fint nok. Hvis det er den måde ved dig, så er det fint nok. Men det er ellers kan man simpelthen hoppe ind... Ej, hvorfor kan jeg ikke droppe løg? Så kan man simpelthen bare hoppe ind på midten. Og så, ej, okay, ja, okay. Jeg var jo et skødt der. jeg prøver lige at se nu, fordi at nu er vi lige døde, og så passer det jo. Okay, men det gør, det er, at
Nu lægger jeg den lige op i mit inventory her, så jeg ikke lige kommer til at poppe den med en fejl. Ej, okay, så er det sådan en dårlig map at bruge det i. Altså, træls, altså. Oh. Sådan der, sådan der, sådan der. Så skal vi have den her også, bum. Og så vil vi bare have den, og så skal vi lige have det der af, og de der to. Sådan der, sådan der, og så sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Sådan der. Men det gør simpelthen på sin, ja, nu kan man så næsten hoppe over uden at bruge den potion der, ikke? Men så hvis man popper den, og så kan man så hoppe ind sådan her. Og det er mega godt, så kan man hurtigt komme ind til midten. Vi kan faktisk hoppe over til ham der, hvis han var der. Men jeg tænker bare, at vi skynder os ind til midten, hvis vi lige kan nå det. Kan vi da sagtens. Bum, nemt, så kan vi hoppe over der, og så kan vi tage dem her. Og så er vi sådan ret pænt good to go. Sådan her. What? Og der er også den her interpel der. Den tror folk bare, hey. Jeg irriterede dem bare fucking meget. Hvis jeg ikke kan vinde. Okay, ny regel. Hvis man ikke kan vinde, så skal man bare irritere dem så meget som overhovedet muligt. Fordi så bliver de bare irriteret. Og sådan. Okay, det her det er map. Det er altså bare sygt pænt det her jo. Om på lige, det skal have et screenshot af det her jo. What? Det er nice jo. Hvem kommer til at... Nå, F3 virker ikke. Nå, det siger bare den der. Nå, vi har været i en nyt game. Sådan her skal vi i et nyt game, og nu tror jeg faktisk, at vi kan bruge den der potion der pænt godt. Der er nogle tidspunkter, man ikke sådan, normalt man ikke sådan rigtig kan bruge den, fordi det er sådan pænt tæt på, hvis vi skal det her af. Så hvis nu der er en, der kommer nær os, så er vi forberedt. Så skal vi have det der, og så skal vi have hjelmen. Og bare det kød der. Så af med den der, og så på med den der, og så skal vi lige have dunk, dunk. Så tager vi det her i stedet for det der, bum. Sådan der. Jeg plejer altid at leave maden, eller lad være med at tage maden. Det er faktisk okay, godt. Og vi kan også tage ham derovre. Ham kan måske hoppe helt til den til. Ej, forkert potion. Ja, okay. Det gik ikke så godt. Vi hopper ind i et game. Så nej, vi prøver den sidste gang med det her kit. Og så ved jeg sgu ikke lige helt. Fordi at vi skal da vinde en, hvis vi kan. Selvom jeg sagde, at, at vi nok ikke... Det jeg gør det for at vinde i den her i hvert fald. Fordi at ja, jeg kommer nok ikke til at vinde. Og bare hvis jeg ikke lige har PvP pack på, så gør det også pænt nemmere. Nu skal jeg ikke blame PvP packen vel, men altså det gør altså lidt, synes jeg. Men altså, det ved jeg sgu ikke. Fordi det eneste gør, jeg tror faktisk jeg har low fire på, så jeg kan ikke blame den. Okay, nu prøver vi sgu her. Jeg er lige glad med dør her nu. Nu skal jeg lige ind. Oj, se, det virkede det der. Nej. Pis. Kan man se vores bot så? Okay, det var nok ikke lige hårdt noget. Vi hopper ind i en nyt game, og så tager vi et andet kit, fordi det der, det kører ikke så godt. Sådan der, jeg tog et andet kit. Det er også okay. Oj, nu skal jeg passe på, at jeg ikke falder ned her. Det er også et okay kit, vil jeg sige. Hvor der er en eller anden chest der, chesten. Jeg vil sige, det er okay. Det her kit her, oj, hvad får man? Man får en diamanthjelm. Og så tager vi det der, bum og bum. Øj, okay, der var en diamant hjelm der, ikke? Men altså. Sådan der. Fint nok, så skal vi lige have den her der, og så skal vi lige dunk. Sådan der. Ej, nu røvler jeg med min inventory. Ja. Nu hvis jeg kan få ordene ud. Der var faktisk en gang, jeg var sygt hurtig til at, sætte min inventory i, men så stoppede jeg selvfølgelig Skywars, og så... Og nu burde vi ind næsten i level 30. Lol. Skal vi lige have den der... Kan det betale her? Ja. Yeah. Det er vel okay. Skal vi tage anvendt med? Vi har ikke nogen pickaxe. Hvad er pickaxe? Var det en speedpot? Det er en potion. Nå. Eller poison hedder det. Der må da være en pickaxe. Okay, så er det eneste sted jeg... Okay, vi skal altså lige have den anvendt her, for hvis nu vi lige... Sådan der. Skal vi lige op her? Og så skal vi lige... Ej, okay. Det er ikke så godt, det her. Ja, vi kan lige... Dunk. Og så kan vi lige... Hoppe ind her. Og så skal vi lige... Er det en ø? Lol. Når man har sådan en der på halvø, jeg tænkte lige... What? Oj, der er godt gæt der. Tag det her. Så vi lige...
Uha, vi er fuld diamond nu, drenge og piger. Ja. Sådan der, og så drikker vi sådan en pot der, og så tager vi ham der. Hvis han hacker ikke, så kan jeg vinde han sammen lige med sammen. Nemt. Nemt, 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 oj, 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 sygehjelm, sygehjelm. Sådan der, oj, oj, ham der, eller hende der, eller hvem der er. Sådan, what, vi vandt, let's go, vi vandt med shaders. Nemt, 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 nemt. Og nemt. Og nemt. Og nemt. Vi er med Shaders. Det, vi klarer det sådan. Se. Jeg siger tusind tak for at se med den her video. Hvis I kan lide, at jeg sidder og spiller Skywars her på Hypixel. Så må jeg meget gerne smide et like på den her video. Og hvis der er et eller andet challenge, det I vil se, så må jeg meget gerne smide et like på den her video. Og skriv ned i kommentaren, hvad den challenge, vi skal lave, hvis I vil se mere af det her Skywars her. Ellers vil jeg sige tusind tak for med. Og ses vi i næste video. Nej, vi skal lige skulle lige se, hvor mange likes vi kan ramme. Kan vi ramme? Sidste video fik 81 likes, og det var en Skylock video, og det var pænt heftig, sagde jeg nu. Så skal vi ikke lige se, om vi kan ramme 50 likes på den her video, det kan vi sagtens, sagtens. Hvis vi kan ramme 81 på den anden, så kan vi også ramme 50 her, det tror jeg skal få. Ellers tusind tak for med, og ses i næste video. Hej hej.